hvis man ser på den time, vi bruger i dag på at træne, fra 11:30 til 11:30, så tror jeg, at min arbejdsmængde, den er den samme. Altså jeg har ikke tabt noget tid hernede ved at være væk i en time midt på dagen, for det vinder jeg igen om eftermiddagen. Fordi min eftermiddag før, den duede ikke. Med den træning, vi har i dag, der kan jeg faktisk gå ud og cykle 90 km stadigvæk. Og jeg kan også løbe 10 km. Det er måske ikke så hurtigt, men jeg er jo også blevet 15 år ældre. Så det synes jeg egentlig er super fedt. Når man starter mellem 5 og 6 om morgenen, og tror, man kan arbejde til klokken 4-5 stykker hver dag, så bliver eftermiddagen tabt. Den er meget, meget bedre. Min eftermiddag, den er 100% på nu.